Du lytter til Radio 24/7. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bruun og Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm. De skal ikke integreres, de skal hjem. De skal ikke integreres, de skal hjem. De har bævet for længe, de har brugt vores penge, de skal ikke integreres. Fanta dig, Rasmus Paludan, og dine fængslende slagviser. Den er simpelthen kommet ind. Det skete helt per automatisk i min reptilhjerne, at jeg gik i gang med at synge den sang. Det er fængslende. Kender du den? Nej. Det er den der. Du må få min sofa-cykel, når jeg dør. Okay. Ja, det er Rasmus Paludans. Det skal ikke integreres. Ved du hvad? Jeg har slet ikke lagt mærke til, det var kommet ind under huden på mig. Den er catchy. Den er simpelthen så catchy, Nina. Ja. Hvordan går det med dig? Du ser, du har fået en anden kulør. Jamen, jeg har altså også været på toilettet i weekenden. Ej, hvor er det herligt. Ja. Ikke nede i potteplanten, men på toilettet. På toilettet. Altså, jeg må sige, at efter jeg fik jo skrevet et tweet på din opfordring. Det er kendt på Twitter, du skal blive fri! Præcis. Og jeg må sige, efter at jeg fik jo faktisk mange gode tilbagemeldinger, det er synes det, jeg. Det kan. Det er det kan. Der kan blive slået ring om en. Der blev slået ring om mig, og nu er din ring åbnet sig. Simpelthen så meget af, at min ring nemlig også åbnede sig. Er det sandt? Jeg har faktisk næsten ikke lavet andet end at være på toilettet og skide i weekenden, mens min kæreste har været hjemme. Ej, hvor er det bare dejligt at høre. Ja, men jeg har det så dejligt. Godt skidt, søster. Tak. Ej, jeg synes, det er fantastisk. Man kan også se det på dig. Det er jo affaldsstoffer, man skal jo af med dem. Men det skal ud. Det skal simpelthen ud af en. Ja. Hvor er det sandt? Og det kom det, altså. Jeg må sige, at den eneste, hvad kan man sige, bagside af den her medalje, er, at jeg synes ikke måske, at min kæreste har været så vild efter sex her i weekenden. Jeg ved ikke om... Han skal nok komme krybende tilbage til korset. Det er min erfaring. Der går lige nøjagtigt en uge. No. Og så er det tilbage igen. Lad være med at tænke. Altså... Det har ikke noget med, at jeg er begyndt at skide foran ham. Det har det ganske givet, men det må han leve med. Det har jeg at sige til mænd. De må leve med, at deres kæreste og koner laver lort, for at sige det som det er. Og har peristaltikken i orden. Det er godt at have et sundt system. Jamen, altså, jeg er jo enig. Jeg synes også, at jeg skal have lov at skide. Selvfølgelig skal du det. Ja. Det skal der slet ikke være noget. Uden det går ud over noget. Jeg har altid sådan, at uanset hvor jeg er og på hvilket tidspunkt jeg skal på toilettet, så kræver jeg at gå på toilettet, og om der så er andre mennesker til stede, eller om, på den måde er meget Uwe Max. Altså, jeg kan sagtens gøre det i fuld offentlighed. Det generer mig overhovedet ikke. Jamen, altså, der er jeg ikke helt nået til endnu, men altså, jeg er på vej. 2 gange i Botanisk Have. Virkelig? Ja. Var der nogen, der så dig? Masser, der så mig. Men du er ligeglad? Fuldkommen ligeglad. Jeg skulle på toilettet. Der var ikke noget toilet at få. Jo. Men så må man jo gøre det på en palme. Og sådan har jeg det simpelthen. Men det er jo også god gødning. Det er potteplanten. Jamen det ved du. Men sørg nu for at give den noget kunstigt nu, når du ikke kommer derned mere. Jeg bliver nødt til at lige holde den i live på den er jo vant til at få meget at spise. Ja. Ikke? Ja, når det endelig skete, så... Masser af nitrat, masser af fosfor skal du huske at give den. Jeg har grønne fingre. Okay. Ja. Hvad, har du set nyhedsredaktøren? Hvor er Rasmus? Nej, jeg har ikke set ham i dag, faktisk. Det er så blevet noget sløset med tiderne. Vil du ikke lige ringe til ham? Jo. Der var den igen. 3 gange, så skal man have taget den, ellers er man simpelthen for langt væk. Nu er vi oppe på 4. Ja. Hvad må han lave? Jamen, jeg ved det jo af god grund, ikke, Nina? Du har ringet til Rasmus Bruns automatiske telefonsvar. Jeg kan desværre ikke komme til telefonen lige i øjeblikket, da jeg uheldigvis er nede med et Twitter-relateret stressnedbrud. Så hvis der er noget, så læg en besked eller kontakt Michael Bertelsen på Radio 24/7. Og så vender jeg tilbage, når jeg er på benene igen inden for det næste års tid. Nu bliver jeg desværre nødt til at lægge mig lidt. Vil du lægge en besked? Jeg er stadig lidt i chok.
Altså, hvad var Twitter-relateret stressnedbrud? Hvad nu det for noget? Og tilbage, hvad sagde han? Inden for et år? Inden for et år, der er radioen jo lukket for fanden. Det lyder altså lidt... Prøv lige at ringe til Michael. Lidt var det ikke det, han sagde? Må ringe til Michael. Jo. Lad os prøve at ringe til Det var dog. Det er fuldstændig som, når jeg tegner svastika. Giv mig en pen i hånden. Bam! Så er der svastika. Det er ikke... Han har altså fået mig. Ej, nu må det være over 3 gange, ikke? Er vi ikke enige om, at 3 gange, så tager man den? Det gør man. Det vil jeg også sige. Nej. Jeg kan ikke stoppe det. Det kommer som skidt fra en spadekalv. Hver eneste gang min hjerne går ned i deltabølgerne, så kommer... Du skal synge den færdig. Ja, men det har jeg jo gjort. Nej, du synger kun starten jo. De har været her for længe, og de koster mange penge. Du har ringet til Michael Bertelsen. Jeg er simpelthen ikke til at få fat i. Jeg tager lige en pause fra alt, hvad der hedder computer og telefon. Nu også ham? Jeg svarer heller ikke på e-mails og sms. Hold kæft, hvor er langsom. Det er jo en halvhasson præster. Du skal ikke prøve at få fat i mig via de sociale medier. Jeg reagerer ikke på Messenger. Jeg går ikke ind i nogen diskussioner på Facebook og Twitter. Det kan du godt glemme. Der er jeg slet ikke til stede. Og den hopper jeg ikke på. Så bare glem det. Det kan du godt skyde en. Ja, vi har forstået det for fanden. Så jeg svarer simpelthen ikke på nogen henvendelser. Hvordan hun lader jeg blive med det her? Og hvis det er meget vigtigt, så kan man kontakte Christoffer Eriksen, nyhedschef på Radio 24. Okay, så prøv at ringe ham. Så ring til Christoffer Eriksen, hvis de to skvat ikke kan finde ud af at stå ud af en seng, fordi de har fået en Twitter-profil. Altså, hvor herre bevares! Jeg vidste faktisk ikke, at man kunne uploade så lang en telefonsvarbesked. Ja, de kan være lange op til 5 minutter. Op til 5 minutter? Op til 5 minutter, Nina. Okay, jamen, herregud. Vi prøver Christoffer. Syng den færdig. Det kan være, du kan få den her på hjernen i stedet. Nej, det er over, så vælger den anden. It's a magic number. Hallo? Herre? Ja, hallo, er det Christoffer? Ja. Hovedet op og benene ned. Jo, lige nu er det benene op på skrivebordet, du. Nå, du er herinde. Du er ikke gået ned. Nej, jeg sidder inde på kontoret. Nå, så kom lige ind. Jeg har ingen redaktør i dag. Jeg kommer. Det er godt. Jeg tager en nyhedsudsendelse. Hej. Jeg kan godt lide at sige det til nogen. Jeg tager en nyhedsudsendelse. Yes. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm. Mand og folket vil begrænse topchefers uhyrelige løn. Den lille mands mand, børnehjems- og depressionsoverleveren, rentalisten og smaskeren, kommende finansminister af Socialdemokraterne tids Tyrion Lannister, Henrik Sass Larsen, har fået nok af topchefer i det private erhvervsliv, og de tjener så meget, som de gør. Det er et kæmpe problem. Det er skammeligt at se, at de ikke kan styre sig selv på direktionsgangene. Det er for meget, de får hentet hjem. Der er intet, der kan retfærdiggøre den løn, siger Henrik Sass Larsen i et interview med Børsen mandag. Konkret foreslår Henrik Sass Larsen, at man reducerer topchefernes bonusprogrammer. Derudover vil han lægge et loft over, hvor mange gange en almindelig medarbejders løn en topchef kan tjene, og han køber ikke den med, at man ikke kan finde kompetente chefer, hvis lønnen er lavere. Eksemplet med at sige, at man kun kan få en kompetent chef ved at give 150 millioner kroner. Hej Christoffer, slå røven i sædet, jeg er lige i gang med en nyhedsudsendelse. Eksemplet med at sige, at man kun kan få en kompetent chef ved at give 150 millioner kroner om året, der vil jeg sige, prøv at sætte lønnen lidt lavere. Må ikke det kan lade sig gøre at finde en, der gider at gå på arbejde alligevel, siger han til Børsen og tilføjer til den korte radioavis.
Det skal naturligvis være mere end 30.000 kroner for et møde. Det får jeg for at være statsrevisor, men det er ikke løn, der gør, at jeg gider dukke op til møderne, siger Henrik Sass til den korte radioavis og foreslår en ordning, hvor topcheferne, hvis de synes lønnen er for lav, bare modtager pengene alligevel uden at lave arbejdet. Så kunne man jo også sige, at hvis det så blev opdaget, så kunne de bare sige, at de havde haft en depression, siger Henrik Sass og forklarer, at den ordning i hvert fald virker for ham. Kæmpe revychok. Ulf Pilgaard stopper efter næste sæson. Ulf Pilgaard afslører nu, at han stopper i Cirkusrevyen næste år. Ikke i år, bare roligt. Næste år er min sidste omgang for 40. Jeg er et pænt rundt tal. Det bliver 40. gang i 2020, plus at jeg bliver 80 til næste år, udtaler Ulf Pilgaard til BT midt under den traditionsrige dag. Fødder i cement, hvor deltagerne i årets Cirkusrevy træder i noget cement og taler med pressen om ferieplaner og Ulf Pilgaard. Ulf Pilgaard har ellers tidligere en reklame for Revitive cirkulationstræner udtalt, citat, jeg har været med i Cirkusrevyen i over 30 år, og det bliver jeg ved med. Men det går han så åbenbart alligevel ikke, da han altså agter at bruge noget mere tid på at rejse og være sammen med sine børnebørn. For jeg har stort set været i gang hele tiden. Og efter de blev født, siger han til BT og fortæller med sit karakteristiske hjertevarme smil, at han ikke er ene om at have travlt, da børn i den alder eddermame har travlt. Mit ene børnebarn, Martha, har fodboldspilleren Nadia Nedim som forbillede, og er blevet fotograferet med hende. Hun er en rigtig drengepige, en meget, meget køn pige faktisk, siger Ulf Pilgaard til BT på en måde, så det ikke lyder særlig ulækkert, og forklarer, at han ser sine børnebørn til fødselsdage og fester. Det må jeg nemlig stadig gerne, afslutter Ulf Pilgaard til den korte radioavis. Sass Larsens vinmetafor rammer rent i arbejderhjertet. Sandhedens forkynder, depressionens banemand, de små mænds mænd, kognæsen og kæmsex-aficionadoen Henrik Sass Larsen, der senest har gjort sig bemærket ved kulturpolitiske appellerer til den indre fodboldfan, rammer i en udtalelse om grådighed blandt danske topchefer rent i det gamle Arbejderpartis værdier. Hvis der ikke er nogen, der kan styre dem, kører de bare derudad. Hvis man er vant til at drikke Merceau, så bliver det næste vel, at man skal prøve noget Montrachet, siger han til Børsen. Det giver god mening, siger den gamle socialdemokratiske støtte sosu-assistenten Jeanette Hansen fra Københavns Sydhavn, men hun tilføjer dog, jeg forstår godt, hvor han vil hen, men skal jeg selv drikke de store hvide Bourgogne, så går jeg lidt længere sydpå og tager en Pouilly fra Bouchard-pær i Fin. Jeg synes, de i høj grad udtrykker det terroir, man finder i Côte d'Or, siger Jeanette, og jeg siger, at selvom hun går meget op i vin, så går hun også meget op i, om hun er en af de nedslidte på det danske arbejdsmarked, der kan få en tidlig tilbagetrækning eller ej. Det var den korte radioavis med din veninde og heldinde og grevinde, Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm. Hej Kirsten. Hej, goddag Christoffer. Var det rynket bryn? Ja, jeg er lidt mæt i koderne. Er du mæt i koderne nu? Er du også ved at få en stressreaktion, fordi du er på de sociale medier? Jeg siger, gå ind på Twitter, bekend, og bliv fri! Nej, overhovedet ikke. Jeg er fuldstændig ligeglad. Du skal huske på, at Twitter elsker dig. Uanset hvad du gør, hvis du bekender dine sønner på Twitter, så vil de blive tilgivet. Ja. Men jeg har simpelthen ikke noget, og jeg har jo ikke noget. Nej, det har du nemlig ikke. Jeg ved godt, hvorfor. Vi er to ærter i en bælt, du. Det var jeg. Jeg kan se mig i dig, og du kan se mig i dig, ikke? Dig og mig. Hej. Forstår du, hvor jeg vil hen? Vi er jo ikke psykopater som sådan. Nej. Vel, men vi har måske tendentiøse træk. Jeg har for eksempel en meget stor empati. En altomfavnende empati, faktisk, som jeg kan slå fra til, som jeg vil. Ja. Det er et stort værktøj i min værktøjskasse, at det ene øjeblik kan... Jamen, tag nu for eksempel de hvidvaler, der har fået seletøj på af den russiske marine. Altså, det kan simpelthen gøre mit hjerte bløder. Men samtidig, så kan jeg se en skide sjov video med nogle hvalrosser, der hopper ud fra en klippe oppe i Nordrusland. Og det rører mig ikke en skid. Men at give en hval seletøj på, det er altså... Har du hørt? Men hvad er det, der gør altså forskellen? Det er sådan en... Ja, hvad skal man sige? Det er i virkeligheden en stor kontakt, jeg har inden i mig. Og så kan jeg sige... Vil du have empati nu, Kirsten Birgit? Nej. Eller, ja, det vil jeg gerne. Nu kan jeg godt tænke mig at prøve at mærke noget. Det kan jeg bare. Det er fuldstændig det, jeg kan. Har du det på samme måde? Ja, fuldstændig. Hvor forestiller du dig, at din kontakt sidder? For jeg har det, som om den sidder om i nakken.
Det er som om... altså, jeg vil ikke sige skridtet, men... Okay, ja. I lysken. Midt i, eller? Ja, sådan lidt... lidt nede. Er det din penis? Hvis der kommer en af... Nej, nu spørger jeg dig lige. Er det din penis? Er det din empatikontakt? Nogle gange føles det faktisk lidt sådan. Ja. Jørgens Leimann havde det på præcis samme måde. 100% samme måde. Han havde jo lige en, hvad skal man sige, en lang flirten med Nazistpartiet. Og det var simpelthen i perioder, hvor kontakten ikke var slået op, hvis du forstår. Den stod aldrig oppe. Forstår du, hvad jeg mener? Den eufemisme. Ja, den forstår jeg godt. Han havde ikke aktion i den periode. Nej. Men, i øvrigt, Nina, du ser da godt ud i dag. Jamen, tak. Nina har været på jeg har det fantastisk. Ikke på den måde, men det er som om, at du har sådan lidt... der er lidt glød i dig i dag. Jeg må også sige, at jeg har haft en fantastisk weekend. Fantastisk. Ja. Jeg har jo sat lorten fri. Du har hvad? Sat lorten fri. Nina har været på Twitter og bekendt sin søn, og hun er blevet frigjort, hun er blevet renset. Hun er blevet renset for sin... Og du har også været på Twitter? Det lort, hun har inde i sig, det er kommet ud. Alt det lort, der håbes op, det er kommet ud. Altså, igen, en... Nej, det er ikke en metafor. Nej, det var sådan, det skete. Hun kan gå på toilettet, mens... Det er fordi, Nina har haft et kompleks. Hun kunne ikke gå på toilettet, mens hun havde kæresten hjemme. Men det er blevet sat fri nu, fordi hun har skrevet om det på Twitter, nu kan hun. Hun har fået fjernet den blokade, så at sige. Og folk var så positive, synes jeg. Det er det kan. De omfavnede mig. Det er det hellige samfund. Det er det hellige samfund på Twitter, der gør den hellige kirke. Det er det på Twitter, der gør det. Altså, du skulle prøve det, Christoffer. Det er fantastisk. Klamt. Det er simpelthen så klamt. Jeg hader, når kvinder, de skider. Ej, nu må du lige... Nej, ikke dig, Kirsten, men altså sådan unge kvinder. Altså sådan... det kan jeg simpelthen ikke holde det ud. Det kan være, du skal skrive om det på Twitter. Hvad fanden er det for noget? Det er som om, de bliver... Kan du heller ikke lide, de spiser? Altså, det er en naturlig konsekvens af en til at føde, er, at det skal ud igen. Jo, hvis de spiser pænt. Jamen, det har jo ikke noget med sagen at gøre. Den mad bliver jo til afføring. Ja, ikke hvis man kaster det op igen. Ej, så du mener, vi skal have bulimi? Stoppe. Nej, det er jo det er en stramning, men jeg synes, så du vil hellere have, at de brækker sig, end de laver lort? For rødne tænder og... Altså... Nu synes jeg også, at Nu skal jeg fortælle dig en ting. Kig mig lige i øjnene en gang. Alle laver lort. Alle mennesker laver lort. Og de er også diarré en gang imellem. Er du klar over det? Jeg synes bare, der er noget meget fint i at gemme det. Altså at... Det er typisk. At hvis... Typisk. Det er den her hvide jomfruelighed, som alle kvinder skal have. Luderen og Madonnaen. Man skal være en beskidt tøs i soveværelset, men samtidig så må man aldrig have peristaltik. Det er bare som om, at den der glød igen forsvandt, da du fortalte, at du havde siddet skidt i weekenden, Nina. Så men det, den om, var der jo. Jamen, det var bare som om, du blev... I det, du sagde det var som om, du blev lidt grim i ansigtet. Nå, Christoffer, jeg synes også, du blev lidt grim i ansigtet. Ved du, hvem der er grim i ansigtet? Det er dig, du. Laver du måske aldrig lort? Du tisser sikkert også med åben dør. Gør du ikke? Står rigtig derude og plasker, mens alle skal høre på det. Nej, det gør jeg ikke. Jeg låser altid døren. Også når du skal tisse? Tror ikke på. Du låser døren, når du er derhjemme og skal tisse? Ja, hvis jeg ikke er alene hjemme. Ha! Det er en brist. Jeg synes bare, der er nogle ting, vi godt kan holde adskilt. Jeg synes, det er det, der skiller os fra dyrene. Kvinderne bliver aldrig fri, før de får lov til at skide. Sådan sagt. Vi har kæmpet i mange, mange år blandt andenbølgefeministerne, og jeg må sige en ting. Første år var jeg vel ikke helt med. Andenbølgefeministerne primært. Men vi har kæmpet faktisk for kvinders rettigheder, også til at lave lort. Det er utroligt, at alt skal være politiseret. Det står i Kvinde kendt din krop, selv en gynækologisk undersøgelse er politisk. Og der må jeg sige, dengang rynkede jeg på næsen, og der tænkte, hvad er det for noget vrøvl? Men det er sgu rigtigt. Det skal politiseres om dagen. Kom over det. Måske også, jamen det kan også godt være det mig. Jeg har haft en pisse dårlig weekend. Nå. Det der. Er det Paludan? Nu tænder du den empatiknap. Det har fandme været hårdt. Okay, den tænder nu. Jeg har været ude at køre i tog med Olivia Birgit for første gang. Det er rigtigt. Det er virkelig ked af at høre.
Altså du, som jo trods alt tjener nogle penge, må der have råd til at køre en bil. Jamen, jeg havde lånt min bil ud. Og så sluk dog for den empatiknap og sige, nej, jeg skal selv bruge den. Og hvad så? Hvad skete der så? Jamen så, det går egentlig meget fint. Vi sætter os ind i toget, og så skal vi... Ja, det vidste jeg så heller ikke, da jeg lånte bilen ud, at jeg så også skulle skifte tog. Men jeg skal så skifte tog på Hellerup Station. Nej, det er simpelthen ikke rigtigt. Skal du skifte tog? Og så kører jeg... Nå, der er mere? Ja, og så jeg har ligesom... Du forestiller, jeg har stillet vores... Så med der andet dyr. Jeg har stillet vores bugaboo ude i mellemgangen der. Er det jeres okay? Nej, det er klapvognen. Nå, okay. Jamen, de kan jo hedde hvad som helst dernede fra. Og så sætter Olivia, Birgit og jeg mig bare ind i kupéen med ryggen til, på det sæde, der er tættest på. Altså, vi sidder 20 centimeter. Vores rygge er 20 centimeter fra klapvognen. Mm-hmm. Og da vi så skal ud af toget, så er jeg nærmest ved at vælte Olivia Birgit ud over perronen. Fordi der er nogen, der har skruet det ene hjul af, klikket det ene hjul af, og stjålet det. Hvad du siger? Er der nogen, der har stjålet dit ene hjul fra din bugaboo? Den er jo enormt brugervenlig, sådan en vogn. Det betyder også, at man kan tage hjulene af ret hurtigt og ret nemt. Så er der kraftedeme en, der har så klikket det ene hjul af. Hvad er det for en lille vi lever i? Det er Clown World, kan jeg godt fortælle dig. Det er en Clown World. Fuldstændig sindssygt. Jeg har simpelthen aldrig oplevet noget så meningsløst. Hvor skete det? Men det ved jeg ikke, fra mellem Carlsbergbyen og Hellerup Station. Ja, så ved man godt, hvad det er for en type, ikke? Du ved lige, hvad det er for en. Det er jo en bærker, der har gjort det der. Nej, vent lidt. Var det en paraplyklapvogn? Paraplyklapvogn? Altså, de helt billige tønde, det er jo dem, de bruger. Nej, altså, det er jo en bugaboo. Det er den bedste. Så kan det ikke være den. Det er de råd til. De bruger ikke penge på den måde på deres børn. Og det lader mærke til, at mange af dem bare sidder i en autostol hele deres barndom. Det er derfor, jeg har også nogle flade baghoveder. Det er bevist. Det er et faktum. Jeg tror, det er... Jeg troede, du var i gang med en eller anden. Jeg tror, det er en, der hader mig. Jo, det tror jeg. Jeg tror, det er en, der har set mig. Og tænkt, gud, det er ham der. Det er ham der, den kendte. Og så... og det er ham. Han er også bare sådan en kendt fidus. Han skal kraftedeme ikke sidde der med sit barn og tro, han er noget. Og så tror jeg, så tror jeg bare, at de har klikket hjulet af for at genere mig. Så du tror, det er en hate crime mod dig som kendt menneske? Ja, det har jeg det faktisk mistænkt for at være. Okay. Og jeg er rasende over det. Ved I, hvad sådan et nyt hjul koster? Nej. 800 kroner, for man skal have 2. Man kan ikke bare købe et nyt hjul til den, fordi så kører den skævt. Du kan købe 2 nye hjul, 800 kroner. Det er jo ikke en Maserati. Hvad er det for noget vrøvl? Det er jo kun biler, man skal skifte dæk parvis. Ja, det ved jeg ikke. Det fik vi at vide i Ilum. Ja, det kan du da bilde mig ind. Du må da også være lidt kritisk. Kan du ikke nyde, chef? Hvad gør vi i øvrigt med Paludan her? Ja, den der kritiske kontakt, jeg har, det er også sådan en, som... Hvor sidder den henne? Om bag. Det føles faktisk nogle gange, som om den sidder... Altså... Lige midt i. Lige midt i. Ja, det er sådan, man trykker på. Mm. Det er ikke sådan, man hopper ned. Og når det er bare, når jeg er sammen med mit barn, og sådan, så slår den fuldstændig fra. Du får ham igen, du. Så det kostede lige 800 kroner? Ja, det er en frygtelig historie. Må jeg slå min empati fra nu? Ja. Okay, lidt øjeblik. Sådan. Paludan, hvad gør vi? Hvad mener du? Ja, hvad er den officielle reaktion her? Alle er jo fuldstændig vildrede over, at nu har han fået vælgererklæringer nok til at blive partileder og skal med i partilederdebatten osv. TV2, de skider i bukserne, og DR har endnu ikke besluttet sig for, hvad de gør. Hvad gør vi? Jeg tror sgu, kommer ind, du. Jamen, altså... Det ved jeg ikke. Hvad er den officielle holdning? Kom nu! Ja, det ved jeg sgu da ikke. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det ved jeg ikke. Du skal ikke sige, det ved jeg ikke igen. Nu skal du lige trykke dig om bag i og få din kritiske sans tilbage. Hvad er det egentlig, der kan ske? Altså Mikkel Hertz fra TV2, han sidder jo puderløs om, at ja, nu skal det faktisk være på TV2, hvis de har partileder rundt, og så skal det være værterne, der er i en eller anden, hvad skal man sige, Kong Salomonsk ånd,
i øjeblikket bestemmer, hvorvidt at han går over grænsen, og derefter vil han blive afbrudt. Altså er moderator. Eller også skal der sidde en eller anden Jeopardy-agtig dommer ude bagved, og det bliver sendt tidsforskidt, og med 20 sekunders forsinkelse, og så skal han sige stop, og så kommer der en sort bjælke, eller hvad? Jeg forstår det ikke rigtigt. Altså... Nej, altså vi interviewer jo jævnligt Paludan. Vi har også lavet mange reportager fra hans demonstrationer og sådan noget. Altså, så der kommer ikke til at være nogen... Nej, jeg tænker, vi dækker ham fuldstændig, som vi har... For jeg forstår det ikke, altså. Det, der må være, det må være, man må vel lægge under for straffeloven. Hvis han så siger noget racistisk i en tv-udsendelse, så må det vel stå for individets regning, og dermed så må man kunne retsforfølge ham bagefter som samfund, hvis det man vil. Næste far? Ja, jamen, vil du ikke lige være venlig at ringe til Mikkel Hertz fra TV2? Jo. Altså, vi har simpelthen ikke nogen plan, men det kan da godt være, at jeg lige skal spørge Jørgen. Nej. Det kan ikke være. Nå, men det er måske meget godt at have et eller andet Paludan-beredskab. Altså, hvis Mikkel Hertz har det. Men Mikkel Hertz, han kommer jo bare til at hive et eller andet ud af røven i preslogen. Den kommer han til at hive det mere, tror jeg. Velkommen til telefonsvaren. Venligst indtal en besked efter biptonen. Nå, goddag Mikkel Hertz, det er Kirsten Birgit Sjøtskreds Hørsholm med. Jeg kan forstå, at I endegyldigt har tabt nosserne over på TV2. Det drejer sig om, at jeg ringer i angående af din bizarre udtalelse om Rasmus Paludan til et eventuelt partilederdebat. Altså, må jeg lige henvise til noget? Nu ved jeg ikke, om du selv er advokat eller har nogen juridisk, hukommelse. For en 20-25 år siden var der en, der hed Jens Olof Jersild, der lavede et program om grønjakker. Det blev han racismedømt for at videregive. Men han blev frikendt i EU-retten, fordi at det ikke var ham, der kom med de racistiske udtalelser. Den kan du dække dig ind under, den danner præcedens. Så hvis Rasmus Paludan står i en partilederdebat, så i stedet for at lade dine mere eller mindre kompetente værter agere kong Salomon i øjeblikket, så måske bare læne dig op af, at det er individ, der står til regnskab for sine egne udtalelser og lader civil søgsmål, eller hvad skal vi sige, statens anklagemyndighed bagefter tager teten om og muligvis retsforfølge Rasmus Paludan. Det er måske den letteste måde at gøre det på. Og ellers så vil jeg sige, at du spiller direkte ind i en martyrrolle, som du kan give til Rasmus Paludan. Det var Kirsten Birgit Sjøtskreds Hørsholm. Og så hvis du er venlig at lægge på her og ringe til Sandy Friends, for jeg kan forstå, at Danmarks Radio heller ikke har afklaret mig, hvad de vil gøre. Der var jo det med SVT, kan du ikke huske det? Jimmy Åkesson fra Sverigedemokraterne blev afbrudt i en debat, hvor der var en, der sagde, det må man ikke sige her. Det var bare det er noget, de er generaliseret, eller... Det var stærkt generaliserende udtalelser, han kom med. Det kom jo til at være en gigantisk appelsin i hans turban. Der vil jeg sige, for at være mere fair, så lad ham dog sige, hvad han vil, for fanden. Det er da også bedst at høre det. Jeg tænker alligevel, måske det ville være meget godt med et beredskab. Altså, hvis de andre har det, så kan vi jo ikke sige, at vi ikke har det. Det skal ikke være noget beredskab. Så bare lad ham sige, Læg en besked efter tonen. Nej, så må du lige ringe til hovednummeret på det her. Går vi videre den vej. Okay. Jeg tager lige en nyhedsudsendelse, så kører vi videre. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Sjøtskreds Hørsholm. Den europæiske bankmyndighed affejer kritisk rapport om hvidvaskskandalen, de selv har skrevet. Har henholdsvis danske og estiske finanstilsyn begået ulovligheder i form af slendrian i forbindelse med hvidvaskskandalen? Ja, konkluderer en nu offentlig rapport bestilt af den europæiske bankmyndighed EBA, det skriver Information. Rapporten, der bliver eksperter kaldt solid og grundigt, konkluderer, at der allerede fra 2007 var identificerbare indikationer på risici, slut, for hvidvask i Danske Bank i form af blandt andet en advarsel fra den russiske centralbank og en inspektion foretaget af det estiske tilsyn. Og derfor, citat, kunne og burde, citat, slut, både det danske og estiske finanstilsyn har gjort mere. Rapportens konklusion fik derfor EBA's 6-mand store bestyrelse til at indstille rapportens konklusioner til vedtagelse blandt EBA's medlemmer, der består lederne af de nationale banktilsyn. En afstemning, hvor altså også chefen for det danske og estiske finanstilsyn fik lov at stemme med. Resultatet af afstemningen, der foregik den 16. april, blev med stemmerne 27 mod 1 at affeje indstilling til vedtagelse. Altså har minimum 5 af de 6 bestyrelsesmedlemmer, der selv indstillede konklusionerne til vedtagelse, stemt imod deres eget forslag. Hvilket har fået så godt som ingen øjenbryn til, ud over dem, der sidder på Information, til at løfte sig hjemme. Kritiske røster hævder, at det overraskende udfald skyldes massiv inddrag mellem finansielle tilsynsmyndigheder og bankverdenen. Men det afviser en EBA-tavnsperson, der er en barfodet dreng i overholds med vand i hovedet og en banjo på armen. Nej, det er der ikke noget om.
Prøv lige at høre den her. Den hedder Dueling Stock Market, siger drengen, inden han begynder at spille og slår en stor latter op, der afslører, han har tænder igen. Carl Holst. Jeg gør det af kærlighed. Den man elsker, tugter man, som man siger i Bibelen og i kongehuset, og den er Carl Holst helt med på, når han tugter sit parti i en ny bog. Carl, prisen for et liv i politik, der udkommer i dag. Sisters are doing it for themselves, men Carl Holst gør det af kærlighed. Til spørgsmålet om, hvorfor han udgiver en kritisk bog om Venstre op til valget, er svaret prompte. Af kærlighed til partiet, udtaler han til TV2, og han løfter en særlig kærlig pegefinger, fordi han er bange for, at partiet skal blive mere splittet. En gang sagde vi, at der var højt til loftet og langt til døren i Venstre, og vi passede på hinanden. Sådan er det ikke længere, skriver Holst i bogen. Han uddyber til den korte radioavis, at det ikke var en hentydning til Lars Løkkes højde og korte arme, for Christian Jensen er skam også med til at gøre rummeligheden mindre. I bogen kommer han med et eksempel på, hvordan Christian Jensen er bag den høje facade, efter Holst er kommet med den meget kontroversielle udtalelse, at han synes, det var vigtigt, at skandalerne i skat blev undersøgt. Hvad fanden har du sagt til Berlingske? Er du ude efter min røv, eller hvad? Lød det straks fra den tidligere skatteminister i en SMS-korrespondance, der mest overrasker, fordi røv indgår i Christian Jensens ordforråd. Han fortsætter. Hvordan kunne du finde på at sige sådan noget, uden at have drøftet det med mig? Du har ikke spurgt mig om noget vedrørende skatterforholdene der. Sætter mig fuldstændig i skudlinjen på de angreb, som vi endelig er ved at få kæmpet ned. Hvortil Holst svarer, har du læst, hvad jeg siger? Det har jeg nu, og jeg forstår overhovedet ikke, hvorfor du ikke kommer til mig, hvis du har problemer med skat og min ministertid, i stedet for at rette en kæmpe skydeskive på min ryg. For det er det, som der reelt sker, lød svaret fra Jensen. Der er altså surprise af typen, der ikke læser linjerne, men kun mellem linjerne. For Carl Holst viser sms'erne, hvordan folk i partiet har ændret sig til at tro det værste om hinanden, og et sky uden om egentlig politisk debat. Jeg sagde bare, at det var vigtigt, at skat blev undersøgt. Jeg var ikke ude efter Christians røv, men han har altid været ude efter min. Men hey Venstre, den jeg elsker, den jeg elsker jeg. Den jeg elsker jeg. Men er det mig, du elsker? Er det mig, du holder af? Jeg er kun fyldt af kærlighed, ærlighed med K, afslutter Carl Holst kærligt til den korte radioavis. Klimablogger, miljøforkæmper er liderlige lige nu. Er du miljøforkæmper, er du liderlig lige nu? Men skammer du dig over at tage din plastikdildo frem, så er det godt nyt. Du behøver nemlig ikke at gå i brændeskuret og snitte en i træ, eller spille en spiselig aubergine ved at putte den i en anden spalte end ædespalten. Nu har den amerikanske blogger Lauren Singer nemlig fundet en løsning til den klimabevidste fisse eller røvhulshul. For hun har i sin webshop packagefree.com introduceret nedbrydelige dildoer, og de er revet væk. Miljøforkæmperne er liderlige lige nu. Folk var fuldstændig vilde med dem. Vi er helt chokerede, siger hun til The Guardian. Ifølge producenten Blush Novelties kommer vibratoren, der går under navnet Gaia Eco i klassisk design, hvilket er et okay navn. Men den kunne også kaldt Dildo Baggins, fordi den er i kontakt med naturen og elsker din ringmuskel. Den er udsolgte vibrator derudover genanvendelig, let at rengøre og udleder mindre CO2 end samtlige andre vibratorer på markedet, men bruger dog batteriet og er altså ikke pedaldrevet. Markedet er for klimavenlig sex boomer ifølge The Guardian. Det amerikanske firma Sustain Natural tilbyder etiske kondomer, fordi de beskytter mod overbefolkning, som er en stor synder i forhold til klimaforandringerne, fortæller ejeren Mecca Holland til det britiske medie. Altså, ligesom alle andre kondomer, det lyder bare bedre. Hos tyske Einhorn kan man rekvirere veganske kondomer af etisk forsvarlig gummi, og skuespilleren Gwyneth Paltrow har anbefalet kokosolie som naturlig smøremiddel. For Lauren Singer, der arbejder målrettet på at begrænse mængden af affald, hun producerer, er brug af kondomer. Selv hvis de er etiske, dog ikke godt nok. For helt at undgå plastik, bruger hun en app til at holde styr på sin menstruation og på, hvornår hun kan have sex uden beskyttelse. Og så beder hun sin partner at blive testet for seksuelt overført sygdom. Det har virket for mig de 9 år, jeg har dyrket sex, siger hun til The Guardian. Hvor der radioaviser været en tur på gågaden i Holbæk, hvor den metode ikke vækker begejstring. Jeg foretrækker mine damer proppet med p-piller, eller skal jeg nok lave en østrogensmoothie til dem. Desuden er der intet så naturligt og nedbrydeligt som min pik. Jeg faldt en gang i søvn med den inde i en dame, og da den kom ud igen, lignede den ikke sig selv. Den var halvvejs nedbrudt. Lidt som når man ser en gammel chipspose i naturen, bare slimet. Så hun ringer bare, afslutter manden på gaden i Holbæk. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm, din værtinde, veninde og gudinde, Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm. Hej hej! Fed energi. Jeg har en fed energi i dag.
Jeg har en super duper fed energi. Jeg ved ikke, hvad det er. Jo, jeg tror, det var, fordi jeg så den dokumentar om Paludan i går på DR1, og han har så meget kalor i sit arkivskab, jeg fik lige lyst til en White Russian. Og den var drukket lige siden. Og det blev ved med. Altså, det er simpelthen en herlig cocktail. Vodka, is, mælk, kalor. Ja, det er jo kakaomælk med sprut i, ikke? Ja, og det er simpelthen noget så skønt. Man kan også bruge fløde. Jeg er sådan set ligeglad. Fløde eller det ene eller det andet. Det er godt nok til mig. Bare ikke minimælk. Intet under let mælk. Helst sødmælk. Det lapper du i dig? Det lapper jeg i mig, kan jeg godt fortælle dig. Det giver en god... Det er en opkvikkende effekt. Skulle vi ikke lige have sådan en White Russian egentlig? Går du ikke ud og hente en, men ring lige til Sandy French først. Min har vi jo ringet til. Det er hovednummeret, sagde jeg. Det kommer her. Fed energi. Så skulle du have en meget fed energi. Selvom det er en lidt jeg er heller ikke blevet berøvet nyhedsdag, ikke? Jo, der sker ikke noget. Det er Paludan hele tiden. Jamen, den skal hjem på energien. Og det leverer jeg. Det er kommunikation, det er Christoffer. Goddag, Christoffer. Du taler med Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm. Træffer jeg Sandy French? Så skal jeg skaffe dig et nummer. Og det kan jeg sagtens. Hvornår skal du træffe hende? Nu. Det skal jeg lige arbejde på. Mhm. Kan vi vende tilbage, Kirsten Schøtz-Krets Hørsholm? Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm. Vi ringer tilbage. Ja. Det er godt. Det er godt. Tak. 5 minutter. Hej. Yes, hej. Hvorfor? Det er jo sgu da ikke hovednummeret. Vi har jo ringet til hende. Det var pressenummeret. Jamen, du skal ringe til hovednummer, til receptionen. Når du vil have reception. Hvad er det, du vil med hende? Jeg vil høre, hvad de har tænkt sig at gøre i partilederrunderne. Om de vil afbryde ham, hvis han udtaler sig racistisk. Det er jo en racismedom, han har fået for at gengive Helmut Nyborgs, hvad det hedder, IQ. Hvad skal man sige? IQ-forskning, ikke? Han har sagt, at afrikanere generelt har en lavere IQ end europæere, som igen har en lavere IQ end Ashkenazi-jøderne, som igen har en lavere IQ end for eksempel japanerne og hongkong-kineserne. Altså, det er jo det, som er... Det er jo et faktum. Jeg ved ikke, hvordan man kan blive racist. Det synes jeg, det bliver lige nødt til at tage afstand fra. Hvorfor bare mens du lige ser det, Nina. Det tager jeg... Hvad tager du afstand fra? Nu var jeg lige i gang med det der med at putte intelligens ud på race. Jamen, det er jo et forsøg, der er lavet, og det er helt evident korrekt. Det siger jo ikke, at den klogeste mand i verden ikke er en eller anden bongo-næger, der sidder og... Det må jeg... Nina. Den har jeg med. Det tager jeg også afstand fra. Der vil jeg bare lige sige, det synes jeg var... Han har videregivet noget forskning. Helmut Nyborg er de første 50 gange blevet ansat for videnskab. Hold nu din kæft i 2 sekunder. Så lad være med at opponere, man bare nik. Eller ryst på hovedet. Vil du snakke med hovednummeret? Ja, tak. Det drejer sig jo om, at Helmut Nyborg, forskeren... Velkommen til DR. For licens, tast 1. Nej. For programservice, tast 2. For nyhedsområdet, tast 3. For English, press 4. For omstillingen direkte, tast 9. Jeg kan huske det. Intet valg bliver du stillet om til omstillingen. Perfekt. Nej, det har han jo videregivet, Rasmus Paludan. Og det som sendt, det er jo faktuelt korrekt. Der, hvor man siger, at man ikke kan noget, kan ikke sidesætte IQ med hver værdi, og man har menneskelig værdi. Den kan du ikke sidestille. Det er omstillingen. Goddag, omstillingen. Du taler med Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm. Vil du viderestille mig til nyhedsdirektør Sandy French? Ja, et øjeblik. Tak skal du have. Ja, altså skidesøde ned i den reception. Har du talt med dem før? Masser af gang. De er altid flinke til at viderestille. Det koster mange. Læg en besked efter tonen. Nå. Sandy. Oh, Sandy. When I call, you don't pick up the phone. Why don't you want to talk to me, Sandy? Prøv lige at høre en gang, Sandy French. Jeg kan forstå,
Jeg har bagkanalerne fået at vide, at I ikke endnu har taget stilling til, hvorvidt I skal behandle hvordan I skal behandle Rasmus Paludan, når han engang skal ind til en partilederdebat endnu, chef, for det skal han vel. Jeg vil bare lige sige, lad nu være med at gå op i jeres enorme juraafdeling, og så bare lige sige grønjakkesagen. Så behøver du ikke sige mere, så kan de den sikkert. De ved sikkert, hvad det drejer sig om, så er du dækket ind på den måde. Lad ham bare tale ud. Det var det. Hej. Nå. Og den er jo et anket. Det er Uwe Max. Han er dømt for vold. Uwe Max Jensen. Hans nye kandidat. Ja. Kunstneren. Provo-kunstneren. Kunstneren Uwe Max Jensen. Han er dømt for vold. Han er engang pisset ind på et eller andet museum og lagt nogen i. Han havde mit chokehold. Headlock. Jeg kan gøre det samme. Men det er han blevet dømt for vold for. Det er sgu også lidt mærkeligt, altså. Hey, vil du ikke lige ringe til Rasmus Paludan? I det her? Jo. Altså med Claus Riskær og... Claus Riskær, han skal bare lige have noget ro, så kommer han. Altså, hvis du lige giver ham lov til lige at trække vejret i 2 sekunder, så kommer han bagfra. Han er en af den slags galopheste, som ligger nede bagerst i feltet, og så lige så snart der kommer på opløsstrækning, så... Jeg kan mærke, at det er meget godt, vi får et brush-up på de debatregler her. Ej, hold nu kæft. Bare lige tweaker lidt på de gamle retningslinjer, fordi ellers bliver det jo helt umuligt for værterne. Du har ringet til advokat Rasmus Paludan og Paludan advokatkontor. Opkald fra hemmelige eller ubekendte numre sendes automatisk til denne besked. Hvis du ønsker kontakt, kan du skrive en sms eller sende en e-mail til rp@paludanadvokat.com. Vil du lægge en... Jeg vil gerne lægge en besked. Det tror jeg faktisk... Jeg tror muligt. Så tig stille! Jeg altid svare, hvis det drejer sig om advokatarbejde, og hvis det ikke drejer sig om advokatvirksomheden, så svarer jeg aldrig. Politiet kan ringe til mig på de numre, der fremgår af 118 hemmeligt. Det er ikke muligt at lægge en besked. Tak. Så send en sms til ham. Okay. Du kan sige, at hvis han bliver afbrudt i en partilederdebat, så kan han altid få lov til at sige det, han gerne vil have sagt her hos mig. Okay. Jeg kan også bare lige skrive det. Og så spørger, hvornår han har tænkt sig at svømme over Lillebælt. Yes. Ikke også? Jo. Han ved, hvad det betyder, tror jeg. Alright, jamen... Svømme over Lillebælt? Han har lovet, hvis han fik 20.000 vælgererklæringer, ville han svømme over Lillebælt. Nu har han fjernet videoen igen. Men jeg vil sige, man skal jo ikke starte med at bryde et valgløfte allerede, inden man er blevet valgt ind. Altså, Rasmus Paludan har lovet... at svømme over Lillebælt i en af sine utallige videoer. Se der. Hvis han blev opstillingsberettiget? Ja. Jeg tror faktisk, at ordlyden var, hvis jeg får over 20.000 vælgererklæringer. Og det har han jo fået nu. Han har fået 21.600 something, ikke? Altså, det er derfor, han ikke tager telefonen. Han er ude at svømme. Nej, det tror jeg ikke, du skal regne med. For de har nemlig fjernet videoen igen. Jeg synes, det er ærgerligt. For er der noget, jeg godt kan lide at se, så er det en politiker, der svømmer. Jeg synes, det er ved at blive for meget. Det kan være, han kan få Uwe Max til det. Kald det for en happening. Who knows? Nej, jeg tror sgu godt, han kan komme ind. Hvis han kan få mobiliseret... Altså, der er jo nogen, der mener, at det er en antifa-aktion, det her, hvor han har fået de her 20. Har du hørt den? Ja, men det tror jeg, det holder ikke en skid. Altså, hvis jeg kender venstrefløjen udmærket, vil jeg sige. Og er der noget, de ikke er så organiseret? Eller langsigtet. De kan ikke se langt ud i fremtiden, og de kan slet ikke organisere sådan noget her. Nej, altså, hvis han kan få de der hvide mænd, unge, vrede, hvide mænd, som ikke har haft andet end bøvl med pærkerne i hele deres skolegang, og nu har fået stemmeret, hvis han kan få dem op på sofaen. Fordi der taler om nogle mennesker, som i forvejen vil sidde på en sofa. Hvor valgdagen? Hvis han kan få sofavælgerne. De højreorienterede sofavælgere op og ud, så skal nok komme godt. Det tror jeg helt bestemt. Jeg har svært til at se det, altså. Har du det? Ja, jeg tror... Ja. Skal vi væde 100 gode danske kroner? Og man kommer ind? Jeg har dem her. Vi lægger min pulje. Altså, du har også 100 kroner, ikke? Jeg vinder 100 kroner af dig, du vinder 100 kroner af mig, om man kommer ind. Men nu har jeg har faktisk lovet Josefine, at jeg ikke gambler. Kom nu. Det er bare en 100, mand. Det kan hun sgu da ikke op det alligevel. Okay. Så gør vi det. Det tager vi. Jeg siger, han kommer ind. Du siger, han ikke kommer ind. Jeg siger, han ikke kommer ind. 10.000 kroner på, og at valgdagen bliver den 17. juni. 10.000? Ja, jeg ved, hvad du vil sige. Du siger den 26. ikke? Jo, jeg siger, det bliver udskrevet på torsdag. Du siger, det bliver udskrevet på torsdag? Ja, hvornår tror du, det bliver udskrevet? Jeg tror, det bliver udskrevet lige efter Europaparlamentsvalget. Jeg tror, han venter så lang tid som overhovedet muligt. Det er, hvad jeg tror.
Jeg har forsøgt at lave et væddemål med Hans Engel. Men Hans Engel har skudt på stort set alle datoer, der har været det her forår. Så jeg skulle have så gode odds. Altså, han har i hvert fald de første 150 forslag til, hvilken dag det skulle falde. Så jeg skulle have også 150 på. Det vil han ikke være med til. Jeg har en dag. Jeg siger, det bliver 17. Jeg synes, altså 10.000, det er lige... Er det for meget for dig? A bit rich for my blood. Nå. Hvad kan du gå op til? 5, 6, 5. 2.000? 5, 6.000. 5.000. Okay, 5.000, og så siger jeg, at det bliver udskrevet på torsdag. Du siger, at det bliver udskrevet på torsdag. Du har en udskrivelsesdato. Ja. Og jeg har en valgdato, som jeg kalder den 17. juni. Top. Det er godt. Det er en fed energi. Det er en super fed energi, du har. Ej, det giver simpelthen så meget dopamin til hjernen, når man lige... Det er, når man gambler. Ja. Det er herligt. Nå, apropos det gambler. Og jeg har jo en lille... Altså, jeg kom i besiddelse af Ole Borndals manuskript til Skyggen i mit øje. Gud. Aha. Hans nye 45-film. Men jeg tager den lige efter nød. Kan vi bruge den i morgenfladen, tror du? Det kan du godt. Det må du gerne. Jeg synes, den skal ud. Det er fantastisk skrevet. Han er verdens bedste replikforfatter. Verdens bedste. Det siger altså ikke så lidt. Og Nina, tag en nødsudsendelse først, og så går vi direkte videre. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm. Tillykke, dit grundvand er klamt. Alle kommuner i Danmark skal hurtigst muligt teste deres drikkevand efter fund af flere giftstoffer, lyder det nu fra Miljø- og Fødevareminister Jakob Ellemann-Jensen, der refererer til de hele 75 nye giftstoffer, som danske regioner har fundet i grundvandet. Dog er det især stoffet chlorotoluene, amidsulfonsyre, der har været bekymring, da det kan være sundhedsskadeligt, fortæller ministeren. Jeg beder kommunerne om at teste det, fordi jeg vil være sikker på, at det ikke er i vores drikkevand. Vi ser på det med stor alvor, fordi det kan være skadeligt for vores arveanlæg, siger Jakob Ellemann-Jensen til DR, før han til den korte radioavis tilføjer, at det jo ville være en skam, hvis der ikke fortsat kunne være Ellemann i dansk politik på grund af en ødelagt arveanlæg. Hvem skulle så vide bedre end jer andre, spørger Ellemann-Jensen retorisk og fortsætter med at bekymre sig for meget. For nok er befolkningens sundhed vigtig, men landbruget kommer jo som bekendt først. Så jeg kunne godt tænke mig at undersøge muligheden for, at landmændene blev ved med at pisse på grundvandet, samtidig med, at befolkningen ikke bliver alt for syge, afslutter han til den korte radioavis. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm, men blev hængende, for nu kan du få endnu en scene fra Skyggen i mit øje, Ole Bornedals nye manuskript til en spillefilm, der foregår i krig. 2. verdenskrig. Scene 4. Skyggen i mit øje af verdens bedste replikforfatter, Ole Bornedal. Scene 4. Eksteriør. 45-familien Jensens hus. Dag. Vi er tilbage hos 45-familien Jensen, eller det vil sige, nu er vi uden for deres hus på en hyggelig brostensbelagt gade, hvor solen skinner, og hvor der kører en flot gammeldags bil forbi, fordi så kan man se, at vi er i de gamle dage, hvilket ellers godt kan være lidt svært at se på grund af, at vi ikke har så mange penge til at lave filmen for. Parentes. Fuck finansieringsmulighederne i det her lortland, parentes slut. Og fordi jeg har valgt at kaste de samme mennesker til at spille både 1945 og 2019 familien Jensen på grund af smart og symbolværdi. Vi er nu tilbage med de 2 sønner Torleif og Torbjørn, der spiser hjemmebagte boller, mens de står i gang med at reparere en cykel ved hjælp af Torleifs magiske arm, som man kan se er magisk ved, at der kommer blåt lys ud af den. Vi hører en pling-lyd, og så er cyklen repareret, hvilket vi finder ud af ved, at Torbjørn siger, så er den cykel repareret. Hvortil Torleif svarer, ja, det er den rigtig nok. Hvortil Torbjørn svarer, det er meget belejligt, at du har en magisk arm, når nu vi lever af at reparere cykler. Vores far er jo cykelsmed, og vi hjælper ham nogle gange, så vi kan få lommepenge. Men her i 1945 har pengene jo en helt anden værdi end i 2019, tror jeg i hvert fald. Her får man måske kun 25 øre per cykel i stedet for 100 kroner. For at give noget subtil eksposition, både om karaktererne, men også om tidsperioden, hvor til Torleif svarer, ja, den er mægtig fin. Og
peger på sin arm. Alt ånder lettet op og fred og idyll og solskin, indtil en nazist, 35 år, kommer gående hen for at få repareret sin cykel og siger: Hallo, ich bin ein Nazi, meiner Wunsch ist meine Fahrrad reparieren zu haben, meiner Need ist einer Nazi zu stoppen zu sein und meiner Ghost ist Hitler. Siger han, hvortil de 2 drenge bare står og kigger på ham. De ved godt, at de ikke må hjælpe en nazist, men de er også bange for at blive slået ihjel, hvis de ikke gør det. What to do, tænker de imens, hvilket jeg har tænkt mig at instruere ved, at jeg beder dem om at lukke øjnene, og så placerer jeg en kæmpestor tomat lige foran dem. Og når de så åbner øjnene igen, så ser de rigtig forvirret ud, fordi de havde troet, at der ville stå en nazist, og så får jeg det rigtige ansigtsudtryk. Det kaldes Niels Malmros-metoden. Nå, men nazisten siger: Nun, was wird wir sein? Aber skynd dich dog, Arbeit mach frei. Og til Thorleif siger: Okay. Og hvor begynder at fifle med cyklen. Torbjørn står bare og kigger på sin lillebror. Hvad har du gang i, brormand, tænker han. Noget, der kunne udvikle sig til et interessant konflikt, men i stedet vælger jeg at afvikle konflikten ved at lade Thorleif sige: Bare rolig, jeg har en plan, hvor til Torbjørn selvfølgelig svarer: Okay, jeg stoler på dig. Thorleif puster mere blåt lys på nazistens cykel, indtil han til sidst siger: Okay, ich habe deine Fahrrad reparieren. Hvad så har de? Hvor til nazisten svarer: Dankeschön, jetzt muss ich Juden finden. Grrr! Og kører afsted på sin cykel. Han når dog ikke ret langt, før han vælter på sin cykel, fordi det ene hjul er røget af. Han ligger på jorden og begynder at græde, mens han siger: Verdammt! De 2 drenge griner og smiler til hinanden og løber væk. Scene 5. Interiør Jensens Bøfhus aften. 2019-familien Jensen er på Jensens Bøfhus for at skabe kontrast til, at de er en sympatisk familie med den rette politiske overbevisning. Alternativet. Lillebror Hans Emil spiser soft ice. Han har 10 balloner i hånden. Storebror Hans Holger kommer tilbage til bordet. Han har ikke noget soft ice eller nogen balloner. Han siger utilfreds: Fucking spassersaftmaskine er gået i fucking stykker. Fucking typisk, man er pissesliksulten. Men ingen svarer, fordi far Hans er i gang med at døbe sin bøf i den unaturlige gule bearnaisesauce, og mor Arne har en iPad med, som hun læser noget politisk på. Så kommer hun elegant med filmens budskab i en replik ved at sige: Jeg sidder lige og læser om nazismen, og så kom jeg til at tænke på, hvor mange paralleller man egentlig kan drage mellem Dansk Folkeparti og nazismen. Det er ret uhyggeligt, hvis jeg selv skal sige det. Måske skulle vi lære lidt af fortiden, for at forstå fremtiden. Hvortil far Hans svarer: Spændende, du har meget ret. Hvortil mor svarer: I kan læse mere om det på iPad'en. Hvortil far Hans ikke svarer, fordi han netop har tykket ned i en møtryk, der var i Hans Jensens Bøfhusbøf på grund af dårlig spisested. For han stikker fingeren i munden og fisker først en halv fortand, der næsten møtryk ud. Morten kigger først forundret på møtrykken, så på tanden, så får han øje på en tjener, knipser og siger: Undskyld mig, garçon. Tjeneren kommer hen til far Hans og siger: Hvad siger de? Hvortil far Hans svarer: Der var en møtryk i min bærnæs. Hvortil tjeneren svarer: Hvis de var klar over, hvor mange ting, som folk finder i vores mad, så sent som for 45 minutter siden var der en lille dreng, der fandt en negl i en kyllingenugget. Lille pause, så fortsætter tjeneren: Vi er frygtelig kede af den forfærdelige fejl, der er sket, og vi har den dybeste forståelse for og medfølelse med den svige og tårt, som vores frygtelige fejl har forvoldt dem. Vi håber meget, at de vil tage imod denne ballon som et symbol på vores dybeste anger. Jeg havde glemt at sige, at tjeneren havde en ballon med i hånden, som han giver til far Hans, der glædeligt tager imod den og siger: Jeg er et godt menneske, fordi jeg er bygget på Ole Bornedal. Så derfor er det helt okay med mig, at jeg har flækket min fortegn, hvor til storbror Hans Holger siger: Det er pissegrineren, far. I den dagbog, jeg har fundet, er der også en, der flækker en fortegn ved at spise sovs. Det må jeg... Man kan skrive en ind. Duften af der. Man kan se det for sig. Man kan smage luften i det. Fuldstændig. Man kan se ham der nazisten. Altså, Du kan se, han står lyslevende foran en, ikke? Han er ikke bare en karakter, han er et menneske. Det bliver en ny Daydream. Det er en kage.
Og en ny kæmpe succes i biffen. Jeg kan ikke forestille mig, at det bliver andet. Det her med, at den der spejling, det er simpelthen fænomenalt. Nå. Skal vi sige, det var det? Ja. Og jeg læst min nyhedsudsendelse op. Nu skal jeg sådan set hjem. Ja, jeg tror sgu også, jeg tager en tidlig. Jeg giver en bøf. Det var en god idé.